Men velkommen her til endnu en runde i vores nye omgang af samtalerne her med Mette Boesen i den her podcast, vi har valgt at kalde Sygdomsfri. Men hvad så nu, lille du? Og det er vist den tredje ombæring her, vi kaster os hovedkuls ud i. Og jeg har glædet mig meget, fordi jeg synes, vi skal tale i dag om, hvad vi kan kalde den usynlige smerte. Det er også dit eget forslag. Og lad mig springe direkte ind på spørgsmålet, fordi sidst synes jeg, du vil en lille smule udenom den der med, hvordan kan man egentlig vide, hvordan du har det? Fordi du virker så uovervindelig. Du virker jo simpelthen som en superwoman. Og det ved jeg godt, du også lægger meget vægt på at gøre, fordi du er jo også en stærk kvinde, sådan du har altid været, og sådan vil du altid, og så må du også gerne virke over for dine omgivelser. Det er jo sympatisk nok, men det betyder jo også, at omgivelserne så antager, at der kan der ikke være noget problem. Hvad har det for en indvirkning i dit liv? Ja, og jeg husker, du spurgte mig. Ja, tak Thomas for det gode spørgsmål, og tak for at være tilbage her igen. Hvad hedder det? Altså, du spurgte mig også sidst, du sagde det sådan, hvordan sætter jeg grænser for mig selv? Og det har virkelig fået de små grå til at, køre rundt. Og der må man jo så endelig ikke glemme, at jeg bærer jo på en usynlig smerte. Og det er det, jeg kalder den usynlige smerte. Og jeg har faktisk skrevet et lille digt herom, der hedder Smerten, som jeg lige vil læse højt for jer. Der bor en stille smerte dybt, dybt inde i. Den larmer ikke, den kræver ikke, alligevel så er den. Selvom vi ikke kan se den, er det noget, vi alle ved. Den bor et sted derinde, dybt, dybt inde i. Og det er jo det, jeg kalder den usynlige smerte. Og det er jo, når man lever med en kronisk sygdom, hvor andre overhovedet ikke kan se, hvordan man har. Fordi sandheden er jo den, at vi kan jo ikke se ind i hinanden. Vi kan jo ikke se, hvad vi føler og hvad vi tænker. Og de mennesker, som man måske går og tænker, ej, hvor er de dog overskudsagtige, og hvor kan de dog bare klare meget, og de har da ingen problemer eller noget som helst. Ikke? Sandheden kan jo vise sig at være en helt, helt anden. Altså, pas på med at tro, at der er meget, meget finere og bedre inde bag naboens hæk, fordi det ved vi rent faktisk ikke noget om. Den usynlige smerte, det er også en usynlig sorg. Det er også en usynlig sygdom, fordi man kan jo sige, at med min sygdom, så er det rigtig svært at se, når jeg er syg. Selvom jeg faktisk, når den er ved at bryde ud, allerede før den er ved at bryde ud, er jeg klar over det, fordi jeg kender min krop så godt. Jeg ved præcis, hvordan min krop plejer at opføre sig, og den ændrer sig, jamen så er det, fordi der er noget galt, og så ved jeg, at jeg skal reagere. Men det her med at have det svært og have det ondt i livet, det er jeg jo absolut ikke den eneste, som har den udfordring. Jeg ved ikke, hvor mange, der har fulgt med inde på Facebook, men forleden, der slog jeg et opslag op, som jeg faktisk kalder om at leve med en usynlig sygdom. Og det opslag, jeg vil faktisk egentlig, altså jeg kan jo gentage det, jeg vil godt læse det op igen. Der stod følgende, jeg kan lige sige, at det har fået utrolig meget positiv opmærksomhed inde på Facebook, og tusind tak for det, fordi det er virkelig, virkelig noget, som ligger mig meget, meget dybt på sinde. Men det, der stod, var: ingen ved, hvordan jeg har det, når jeg går derhjemme bag lukkede døre. Ligner lort på de dårlige dage, men kommer ud på de gode dage og ser frisk og glad ud. Samt kun lægger billeder op på Facebook, hvor man kan se, at jeg har det godt. Hvordan kan jeg dog være syg, når jeg nu ser så frisk og glad ud? Ja. Og det fik mig til at svare følgende. Tænk lige over det.
Det er så utroligt sårende og frustrerende, når folk har forudfattede meninger om den, du er. Særligt når du har det rigtig svært. Så lad os love hinanden ikke at skue hunden på hårene, ikke blot dømme bogen ud fra dens fine opslag, og vigtigst af alt, aldrig glemme, at der er et menneske af kød og blod omme bag sygdommen, sorgen, smerten, diagnosen med mere, og ingen kan jo se inden i. Så lad være døm. Døm aldrig. Ingen forstår rigtigt, hvad du går igennem, før de selv har prøvet at gå en dag i dine sko. Det kunne lige så godt ske for dig, at livet pludselig rammer. Så derfor er mit råd til dig. Mød altid mennesket i øjenhøjde, og vid, at bag enhver adfærd gemmer der sig en fortælling, en smerte, en sorg, et sår, et ar. Derfor er det også, at jeg kalder min bog for Sommerfuglekrigeren og Følgesvenden. Og Sommerfuglekrigeren kalder jeg mig selv, fordi sådan er det, når man lever med en usynlig smerte. Noget, som andre ikke kan se. Altså, jeg tror jo på, at man skal fjerne facaden. Min psykologi for at klare alt, hvad jeg skal klare, i livet med en kronisk sygdom som følgesvend, det er, at jeg gør det usynlige synligt. Jeg vil gerne fjerne skællene for øjnene. Jeg vil gerne gøre det synligt, og jeg vil gerne, jeg har mod på det grimme og det mørke. Jeg har mod på at møde det grimme og det mørke, fordi det mørke, det er også en stor del af mit liv, og har været en stor, vigtig del af mit liv. Og det har lært mig mangt og meget. Og jeg tror på jo, at vi rummer både lys og mørke. I virkeligheden har jeg egentlig tænkt mig at læse et digt op, men nu tror jeg faktisk, det bliver et andet, fordi nu jeg selv kommer ind på det her med lys og mørke. Så vil jeg gerne læse det her digt op, som jeg har skrevet. Vi har hos os en bitte midt. I grunden har vi to. Sødemæt og skidtmæt. De bor der begge to. To piger i samme skuffe, men holder vi lige meget af begge to. Når Sødemæt er oppe, så går Skidtemæt til ro og omvendt. Sødemætte er hende, vi allerbedst kan lide. Men der er jo to. Det er der bare ingen, der ved, fordi vi kender kun solskinspigen, som sender dig det smil. Men om natten våger mørkepigen. Hun vågner op med et skrig. Vågner af sit eget skrig. Det gør mørkepigen. Wow. Det er virkelig flot. Altså, det er jo meget dystert, men altså også selverkendende. Synes jeg, meget flot, hvordan du får dilemmaet i din situation ud i lyrik. Ja. Altså, det har vi jo også talt om, at det hjælper dig at gøre, fordi du er jo nok nødt til at forstå dig selv, ikke, før du kan forstå andre, eller måske ligefrem hjælpe andre, ikke? Og vi talte sidste gang om det der med at sætte grænser. Før hen i dit liv, der kunne du måske godt finde på at hjælpe andre før dig selv. Hvordan? Jeg ved godt, du er meget hjælpsom og meget generøs stadigvæk, men hvordan ser du det der med hjælpsomhed og overskud i forhold til at se på din egen situation også? Hvordan ser du på det i dag? Jamen, jeg vil faktisk svare ved det med, at jeg var for ikke så lang tid siden, var jeg oppe at flyve. Og
Når man skal op og flyve, så er det jo så er der de her sikkerhedsforanstaltninger, der bliver nævnt. Og noget af det, som jeg altid har bidt mærke i, det er, når stewardessen hun siger, husk nu at tage sikkerheds den du skal have om næsen, hvad hedder sikkerheds iltmasken på først, før du påtænker at hjælpe andre. Og det handler jo om, at du er nødt til at sikre din egen sikkerhed, før du kan hjælpe andre. Og det har virkelig resoneret i mig, det der med, at det kan ikke nytte noget, at du kan jo ikke hjælpe andre, før du har hjulpet dig selv. Du kan ikke hjælpe andre, hvis du selv er et rigtig, rigtig hårdt, svært sted i livet. Eller i hvert fald er du nødt til at sige, hvilke ressourcer har jeg nu? Hvilke kræfter har jeg nu? Du må vælge dine slag med omhu. Og det har jeg jo, og det er rigtigt, jeg har førhen, der var jeg den, jeg vil klart tænke på andre før mig selv. Men havde jeg gjort det op i flyvemaskinen, så havde jeg jo ikke overlevet. Så var jeg jo blevet kvalt. Og det har jeg indset, ved at have leve med en kronisk sygdom, for der handler det jo i høj grad om overlevelse. I høj grad om at overleve og leve og få det bedste ud af det. Og hvis jeg ikke skal gå og være et offer, og en, som der skal være, altså man skal være en belastning for andre, så er jeg jo nødt til at passe på mig selv. Jeg er nødt til i hvert fald at sige, at jeg gør alt, hvad jeg kan for at passe på mig selv. Jeg gør, hvad jeg kan under de omstændigheder, som jeg nogle gange lever med. Det er jo mine livsvilkår. Jeg har mine livsvilkår. Og når jeg eksempelvis er så smilende og glad og udadvendt, så er det jo ren og skær overlevelse. Det er ikke en maske, jeg tager på. Det er fordi, at når jeg smiler, så bliver jeg selv glad indeni. Jeg bliver glad og varm indeni. Når jeg siger til mig selv, det her bliver en god dag, jamen så har det en meget stærk effekt på mig selv. Så jeg møder med mere overskud, med mere energi, med mere glæde, og det siger, så kan jeg bedre takle eventuelle udfordringer, jeg må møde. Så det handler om overlevelse. Det er ikke noget med at tage en maske på, eller foregive at være en anden, end man er. Altså, når jeg laver mine malerier, når jeg, så ser man også, at på malerierne er der ofte et stort smil. Så har den pågældende figur, jeg har portrætteret, ofte et stort smil. Men ser man rigtig godt efter, jeg har et maleri, som jeg kalder mit Amy-maleri. Et stort maleri. Men ser man rigtig godt efter, så er der faktisk blod i håret, i hendes hår ned. Der er blod i tårerne, så man tænker, jamen hun ser så smilende og glad ud, men der løber blod. Og der skal man kigge rigtig godt efter. Rødt blod skal man kigge rigtig godt efter. Men det er jo fordi, det er jo smerten. At smile igennem tårerne. Kender du det udtryk? Ja, det er et smukt udtryk. Ja, ikke? Fordi det er jo fordi, jeg i virkeligheden mener, at der ikke er ret langt fra smerte til hjerte, fra smerte til tårer. På en eller anden måde er alle de her følelser jo forbundet, og vi er jo nødt til at rumme både det smukke og det grimme, og det smertefulde og det lette. Og altså folk siger, jeg har ofte fået at vide, at jeg er så let af sind, eller jeg har sådan et let sind, og det betyder jo, at jeg er meget optimistisk og positiv. Og det er rigtigt, den side af det har jeg. Men jeg har også kendskabet til mørket. Jeg har den mere dybe, og det er ikke noget, som alle nødvendigvis ved, at jeg har. Fordi at når de ser mig, så ser de et menneske, som virker så glad og smilende, og som simpelthen bare, hold det op. She doesn't have a care in the world, that girl. Now does she? Men det er jo en sandhed med modifikationer. Ja. Og jeg elsker det grimme og det smukke. Og jeg kan rigtig godt lide
film som for eksempel The Joker med Joaquin Phoenix, og han er jo fantastisk til at være grim, og være uhyggelig, og være skræmmende, og rumme, de her dæmoner indeni, ikke? Og nu bringer det mig jo lige præcis til det her med at have ondt i livet, og det kan være en diagnose, det kan være en sorg, det kan være en krise, det kan være rigtig mange ting, ikke? Som man jo ikke kan se, og det synes jeg jo er så interessant, og det burde jo i virkeligheden have meget større taleflade, end det har. Eksempelvis hvis du sammenligner med kræft, som jo har sådan en kæmpe eksponering. Og det synes jeg synes jo i virkeligheden, at det er meget mere interessant. Psykologien bag er meget mere interessant end alt det her overflade, og hvordan ser det ud på Facebook, og hvem har nu bagt den kage, og hvem har nu gjort ditten og dat. Egentlig, hvis jeg skal være helt ærlig, finder jeg det dødkedeligt. Fordi det interesserer mig. Jeg vil meget hellere vide, hvem er du? Hvad føler du? Hvad mærker du? Og ved du hvad? For ganske nylig var jeg til, sådan en reunion på mit gamle gymnasium. Efter 35 år, og det var jo fantastisk at møde folk, ikke? Og folk kom hen og smilte og omfavnede. Ej Mette, hvor går det? Nej, hvor ser du dog godt ud? Og du har ikke ændret dig overhovedet, siden dengang. Og så kiggede jeg på mig, og så sagde jeg, nej, altså, så er mit svar dertil, det kan godt være udenpå, men indeni. Hold nu op en transformation. Så derfor, da folk mødte mig og spurgte, hvad der skete i dit liv, så tænkte jeg mig om et øjeblik, og så valgte jeg at være hudløst ærlig, og så sagde jeg, ja, ved I hvad? Livet har sgu været noget hårdt, sagde jeg så. Det må jeg sige. Jeg er kræftoverlever. Wow, så faldt kæberne, ikke? Og jeg lever med en kronisk sygdom i dag som min følgesvend, men jeg takler det ved, at det er jo min psykologi, igen min overlevelse, at se på det som, at jeg går forrest, og min sygdom følger med. Men er en del af mig. Jeg accepterer, at den er en del af mig, men den er ikke mig. Med stor understregning af, at den er ikke mig. Og det siger jo noget om det der med, at vi tror, vi ved så meget om hinanden. Og jeg kom jo der, og udadtil har jeg set, fordi jeg var sådan en rigtig party, ikke også? Men jeg gik direkte ind i fortællingen, som jeg jo gør. I stedet for at sige, vi har fået et nyt hus, vi har bygget, det var ikke det, jeg sagde. Og hvad der så var så interessant, Thomas, hvad der skete var, at fordi jeg åbnede ballet, så dem, jeg talte med, da jeg så spurgte dem, hvordan går det med dig? Hvad er der sket i dit liv? Så var der også en kort pause, og så lød det, jamen, jeg har altså mistet mine forældre. Eller jeg har mistet min far. Jamen, ved du hvad? Der var også en, der sagde, jeg har altså det rigtig svært. Min kone er meget syg, og det er rigtig hårdt. Eller mine børn har det rigtig hårdt nede i skolen, og det er virkelig, virkelig hårdt. Og for nylig har jeg faktisk fået at vide af min mand, at flere af hans gamle venner har lyttet til vores podcast, Thomas, og simpelthen det har resoneret sådan i dem, at de har sagt, jamen, de temaer der, som vi tager op og taler om, og de billeder, som jeg bruger til at illustrere, hvordan det er at leve med en kronisk sygdom, ikke? Og være igennem det, jeg har været, det resonerer hos dem, det kan de genkende fra deres eget liv. Og de bliver simpelthen så glade for, at der bliver sat fokus på det, og der bliver talt åbent om det. Så jeg vil jo gerne være talerør, en katalysator, for at tale om det, der er svært og smertefuldt, og noget større åbenhed, noget større ærlighed. Og det her opslag her fra Facebook, ikke? Det fik mig til at skrive det her digt, som jeg godt vil læse op for. Hvis du lige vil holde mikrofonen et øjeblik, så sætter jeg, fordi jeg skal lige sidde godt til rette, når jeg nu skal læse det her. Og det handler jo også om det her med, at vi vil så gerne fikse alting.
det der, du skal ikke være ked af det, nej, nu stikker jeg dig lidt bolsje, eller her får du en is, når du er barn, eller nej, du skal ikke græde, nej, kom her, og så videre. I stedet for, at man siger, græd, ud med det. Ja, du må gerne være vred. Ja, du må gerne være ked af det. Ja, ud med det, fordi det er den eneste måde, man kommer igennem med det. Og det er jo mit motto. Ud med skidtet. Det siger jeg. Men det fik mig så til at skrive det her digt, som jeg har valgt at kalde Usynlige mig. Mm-hmm. Du siger, du vil fikse mig, men jeg siger dig. Jeg er ikke bare et quick fix. Nej. Jeg er et menneske af kød og blod. Ja, det er sandt. Jeg har gjort min bod. Mine tårer flyder med blod. Jeg ler, men hvad du ikke ser, er tårerne, der triller ned af kinderne der. Jeg rejser mig op igen. Hver gang jeg falder, er der op igen. Lidt klogere, lidt bedre hver gang. En ny version af mig selv. Suk, nu gennemgik jeg lige en transformation. En ny version. Så sig mig, bag det kønne ydre, bag det nyfriserede hår, bag det strålende smil, hvem er jeg? Bag det perfekte selfie, retuscherede Barbie-fotolook, hvem er så jeg? Mit svar til dig er akkurat ligesom dig. Bange, usikre, lille Bambi mig. Det er jo rørende og meget sådan åbenhjertigt. Det er smukt. Det er smukt. Det er faktisk hudløst ærligt. Så når du stiller mig spørgsmålet, jamen, hvordan sætter du grænser for dig selv? Eller du spørger, indirekte spørger du mig, har du ikke nogen dæmoner, du bærer på? Det må da have en pris at have været igennem, hvad en som mig og andre, som gennemgår så meget sorg og smerte og modgang, men selvfølgelig også får så meget, har lært så meget, har fået så meget visdom gennem livet. Men man kan heller ikke bare sige, fordi der er det jo meget vigtigt, hvad jeg siger. Jeg siger jo, at, jeg vil jo ikke være det foruden. Altså, det får du mig jo aldrig. Du får mig aldrig til at sige, fordi at smerten har jo ikke kun ramt mig. Sorgen har jo ikke kun ramt mig. Da jeg blev syg, der troede jeg først, at det var en straf, som der havde ramt mig, fordi jeg havde gjort et eller andet i mit liv, eller måske i mit forrige liv, så nu skulle jeg have noget ordentligt på hattepullen. Hvilket jeg faktisk også har måttet, jeg har måttet konferere en præst, jeg har måttet konferere psykologer, jeg har måttet stille mig selv det dybe spørgsmål, hvor jeg så er nået frem til, det er ikke din skyld, Mette. Det er ikke noget, du behøver at skamme dig over. Livet ramte. Ja, hvorfor? Jamen, det gjorde det bare. Det ramte nogle gange dig og din familie. Jamen, hvorfor? Det er der ikke nogen, der kan svare på. Og når så nogen siger, ja, men livet rammer kun dem, som virkelig er toffe nok til at kan klare det. Siger jeg så. Det er nu en sandhed med modifikationer, fordi det er jo os alle sammen, der skal løftes op. Det er os alle sammen, der skal bæres igennem denne her hårde tid her.
Og det er jo altså sådan, at hvor længe bliver vi ved med at være så stærke? Det kan være, at vi er stærke nu, men hvor mange gange skal vi slå os oven i hovedet, og så blive ved med at være lige stærke? Fordi sandheden er jo, at det tager jo på en. Det tærer på en at være så syg. Og det var jo lige præcis også det, der gjorde, at jeg var nødt til at træffe den beslutning sammen med min familie om at få denne her reoperation. Altså, vi kunne ikke blive ved med at leve på den her måde. Jeg kunne måske, eller jeg følte, eller det er nok mere ærligt at sige, jeg følte dengang, at det kunne jeg godt, men det var forkert. For det kunne jeg alligevel ikke, fordi det havde været på bekostning af andre, ikke bare mig selv. Og det vil jeg jo aldrig nogensinde. Jeg vil aldrig nogensinde gøre noget for at udsætte min egen familie for noget. Så derfor så var det, vi var nødt til at gøre forsøget. Vi var nødt til at prøve, kan livet blive bedre? Kan livet blive lidt, kan vi få noget mere livskvalitet? Jamen, det er jo, det er jo nogle selvindsigter, jeg mener, baseret også på, hvad du selv har forklaret, har også været selvmedicinering, ikke? Altså, du har stillet dig selv disse centrale spørgsmål, og det er jo meget inspirerende, kan jeg forestille mig. Det er det i hvert fald på mig også, at du i den svære situation, du er i, ikke bare går ned med fladet, men altså, at du ikke alene har en selvopholdelsesdrift rent fysisk, men også psykologisk. Altså psykologisk er du meget velfunderet. Hvordan har du mod på at se dine dæmoner i øjnene på den måde? Det har været af ren og skær nød, Thomas. For ved du hvad, de her digte, som jeg har skrevet, det er jo faktisk at bearbejde mine dæmoner. Altså, det var egentlig derfor, jeg begyndte at skrive digte. Fordi jeg fandt, at der kunne jeg få mine dæmoner ud. Der kunne jeg få mørket ud. Der kunne jeg udtrykke både det lyse og det mørke. Og jeg synes jo, at faktisk begge dele er uhyre interessante. Og sandheden er, at det er en meget stor del af mig. Og sikkert ikke kun mig, men jeg står bare ved det. Jeg står ved, at jeg rummer både lys og mørke. Og det er også derfor, hvis nogen skulle tænke, om man er perfekt, men hold nu op, det kunne ikke være mere forkert, altså, ikke? Og desuden så tror jeg slet ikke på at stræbe efter perfekt. Jeg tror, vi bliver syge af det. Jeg tror, det er det, der gør os syge. Det er hamsterhjulet, ikke? Vi skal hurtigere, det tror jeg er så usundt. Og det har jeg også måttet indse, for jeg har jo også været... Jeg har også været en stor del af det hamsterhjul, og med den bekostning, den dyre pris, jeg betalte, at jeg blev sygemeldt med stress, altså en regulær sygemelding, akut ind på, psykiatrisk skadestue, og så jeg var hele møllen igennem der, altså, og jeg slap jo billigt, nu skal det lige siges, jeg slap billigt, det er ikke alle, der er lige heldige, men jeg har nok sådan en selvopholdelsesdrift, som du kalder det, og det er nok noget, jeg altid har haft, uden egentlig faktisk at være klar over, at jeg havde det. Jeg har været meget, meget sent til at opdage det der. Det har taget mig rigtig lang tid, men det at livet ramte mig og min familie, det har lært mig det. Så jeg har fået en visdom med i livet, som jeg måske ikke ville have fået med mig, hvis ikke livet havde ramt, som det gjorde dengang. Og det er jo meget interessant, og vil du lige holde mikrofonen? Ja, det vil jeg meget gerne. Herligt, du har været meget produktiv. Du skriver fortsat digte i en lindstrøm. Det er godt. Og det handler faktisk om det her med lyset og mørket. Men ved du hvad, så kalder vi det lys og mørke. Nej, vi kalder det gaven.
gaven. Det er en gave, når lys og mørke kan blive til en. Kan blande sig og blive til en. Når samme pige når samme pige bliver til en pige og en pige er 2. Men det er en gave, når lys og mørke finder sammen side om side, de 2. Det er en gave, når lys og mørke kan blande sig og blive til en. Når 2 er en i samme pakke, er det en gave, at lys og mørke kan blande sig og blive til en. Og for begge bor de inde i halvt lys, halvt mørke. Solskinspigen og mørkepigen, vi kender dem begge 2. De bor jo inde i. Om natten kommer mørkepigen, ligesom en kat vågner hun med et skrig, hyler op mod månen, vækker mørket indeni. Om dagen er hun solskinspigen, gemmer smerten indeni, sender verden et smil, en rigtig solskinspige. Men en ægte skyggepige gemmer smerten bag sit smil. Skyggepigen og mørkepigen, de bor begge 2 dybt inde i. Du har virkelig tænkt over din dualitet, kan jeg fornemme siden sidst. Altså, mørke og lys. Og det er jo ret vildt, at du synes, at det er det ideelle, det er, når mørke og lys finder sammen. Det kan jeg godt give dig ret i. Altså, men der er måske nogen, der siger, jamen, handler det ikke om bare at være positiv og om at se lyset for enden af tunnelen i enhver henseende? Hvad vil du sige til det? Jo, men ved du hvad jeg vil sige? Jeg var her ikke i dag, hvis ikke det var, fordi jeg havde lært at rumme altså både min kriger og min sommerfugl. Og nu er det jo ikke, nu har jeg jo fået nævnt efterhånden nogle gange, at titlen på den bog, der udkommer her snart, den hedder jo Sommerfuglekrigeren og Følgesvenden. Og sommerfuglen er jo indbegrebet af kærligheden, overgivelsen, men det handler også om overgivelsen sig til sin egen skæbne. Og sige, nu har jeg gjort alt, hvad jeg kan for at kæmpe. Nu må andre tage over. Nu må jeg bede om hjælp. Nu må jeg have nogle andre til at hjælpe mig. Jeg kan ikke stå alene med det her. For sandheden er jo, at vi er jo nødt til at rumme den her sårbarhed og bede om hjælp. Fordi altså, hvis ikke vi gør, så risikerer vi jo, at vi ikke overlever. At vi ikke klarer den. Og krigeren, det er jo den her, nu er der brug for at op på barrikaderne. Det er det her med, at du er i konstant forsvarsposition, eller konstant alarmberedskab. Ja. Fordi du også, og det har jeg jo lært også at måtte lægge lidt bag mig, fordi det er jo sandheden, når man lever med en kronisk sygdom. Det er ikke noget, man nogensinde glemmer. Og det er, og det er en sygdom for livet. Altså jeg kalder det en sygdom for livet, fordi det er en sygdom, den har en dobbelt betydning, ikke? Fordi det er en sygdom for livet, det er en sygdom, der varer hele livet ud, fordi det har så alvorlige konsekvenser, ikke bare for dig selv, men for så mange andre i din tæt på dig, din familie, dine kære. Men det er også for livet, det er også en sygdom for livet, altså du kæmper for livet, du kæmper for at overleve, men ikke bare overleve. Hvis du når at overleve, så vil du også gerne lære at leve igen. Du vil gerne lære at omfavne, at ture, at gribe livet. Men jeg favner det mørke, fordi jeg har ligget så mange aftener ensom, alene, grædende
inde på hospitalet og rakt armene ud og sagt, er der ikke nogen, der kan hjælpe mig? Hjælp mig, så jeg kan komme hjem til min familie, for jeg kan snart ikke klare meget mere. Og ud fra den smerte, simpelthen kanaliserer jeg det ud i et digt, ud i lyrik. Og hvorfor gør jeg så det? Jeg kan ikke lade være. Og det kan nærmest ikke siges mere ærligt. Men jeg synes jo, at hvis vi bliver noget bedre til at tale om de ting, der er svære, hvis vi bliver noget bedre til at være lidt ærlige og sige, jamen jeg har det svært derhjemme, mine børn har det svært, eller jeg sover dårligt om natten, eller jeg har lige mistet mit job, eller min farmor er syg, og det er jeg rigtig ked af. Altså, hvad end det nu end er, så tror jeg på, at at vi bedre kan rumme mørket. Fordi vi er nødt til at øve os i mørket. Og det har jeg jo tænkt, ja, jeg kan godt lide det der med, at vi er nødt til at øve os i, at livet ikke bare er en dans på roser. Og det synes jeg jo er noget, man skal lære fra man er helt lille. Jeg har faktisk sagt det før, men jeg synes, det er noget, som vi har meget stor ansvar for at lære vores børn, at livet er ikke kun lys. Livet er også mørke, og der er ikke nogen bedre måde at forberede vores børn på, end at læse eventyr. Og derfor holder jeg jo så utrolig meget af H.C. Andersens eventyr. Og nu, en af hans eventyr, som jeg holder allermest af, det er jo fortællingen om snedronningen. Og Kaj og Gerda. Kaj, der forsvinder ud i verden, og Gerda, der må ud og lede efter ham, og må gå så grueligt meget igennem for at finde ham, og til sidst finder de vejen hjem. Og det billede, jamen det ser jeg jo som mig og min mand, eller mig og min familie i virkeligheden, fordi vi har vandret den der ørkenvandring, ikke? Og grunden til, at jeg også betragter mig selv som en form for talerør, og gerne vil være det for andre, der har det svært, ligegyldigt om det er en fysisk, eller det er en psykisk, eller om det er en lidelse, om hvad det er, ikke? Og der er jo så mange, der har det så svært og har ondt i livet, og det er der ikke noget at sige til, fordi vi stiller så høje krav til os selv overalt. Men det er jo, der skal vi være søde og gode ved os selv og klappe os selv på skulderen og sige, så kom vi igennem den her dag, så klarede jeg den her time, way to go, stærkt, ikke? Og lad os så se, hvad der sker i morgen. Så må vi sove på det, se om det bliver bedre. Det ingen kan spå om, ikke? Fordi lige nu ser det rigtig mørkt ud. Men livet er jo heldigvis foranderligt og ikke statisk. Og det er noget af det, der hjælper mig. Det siger jeg til mig selv. Og så siger jeg, come what may. Okay, er det meningen? Jamen lad os se, hvad livet har derude og giver til mig nu. Hvad venter der på mig derude? Og det er også med min galgenhumor, jeg siger, ikke? Altså, som min mor altid sagde, gav vide, hvad vor herre har i godteposen til os denne gang. Ja, det gjorde hun. Og hun havde rigtig galgenhumor. Og det holdt jeg faktisk utrolig meget af. Og hun er en stor inspiration med hensyn til mange af mine digte. Også mine mørke digte, faktisk. Ja, du er også god til at hylde dine forældre. Og det er jo fint. Altså, det er jo... Der er nogen af os, der glemmer ikke, hvad vores forældre egentlig har betydet for os. Det virker ikke som om, at det er tilfældet hos dig. Nej, jeg mærker mine forældre. Jeg føler stadigvæk, de er der. Og for ganske nylig var vi også på kirkegården, og der var jeg også lige over at sige, hej mor, hej far, hvordan går det med jer der? Og selvom jeg godt ved, at de i virkeligheden ikke ligger der under de der gravstene, de i virkeligheden er fløjet op i luften, og de er de her sommerfugle, der flyver rundt, fordi det er sådan, jeg ser dem. Det er, de her smukke sommerfugle, der en gang imellem kigger lige ned til mig og siger, nå, hun går det så med det. Du ved, når jeg har det svært, eller sådan, eller op med humøret, ikke? Op med humøret, gamle jas. Det sagde min far altid. Op med humøret, gamle jas. Fordi han er så rigtig jysk, ikke? Jysk mentalitet. Og det er bare dejligt at få det der lille pust
for oven, så føler jeg og mærker, at de stadigvæk er der. Og jeg synes, vi skal huske på dem, som ikke er her mere, fordi de lever jo videre i vores hjerter. Ikke? Og og de, altså, det er jo en stor, stor kærlighed. Altså kærligheden forsvinder jo ikke, fordi den fysiske form forsvinder. Det må man aldrig glemme. Kærligheden forsvinder jo ikke. Den lever videre, og den synes jeg, vi skal lade leve videre i os, og så kan vi mindes dem gennem nogle af de aktiviteter, eller de styrker, som de havde, ikke? Altså min far, der spillede klaver, og min mor, der var så kreativ, og det binder jo meget fint sammen, sådan ligesom en sløjfe om det menneske, som jeg er blevet til i dag. Ja, fantastisk. Og jamen, jeg er da nysgerrig på, hvordan det egentlig går med dig og dit arbejde. Hvordan trives du i det i dag? Altså, i forhold til sidst, hvor vi snakkede om dit arbejde. Hvordan går det med det? Jamen, jeg stortrives. Ja. Det gør jeg, og det giver mig stor glæde. Og jeg har tænkt meget over, hvad er det egentlig, jeg gør, når jeg tager jeg kalder det jo, jeg tager min skovmætte uniform på, ikke? Eller sådan. Men det er egentlig min identitet. Og jeg har egentlig tænkt meget over det, at jeg har flere identiteter, og jeg kan virkelig godt lide det med identiteter. Altså, det skal jo ikke lyde skizofrent, men man kan altså godt tage flere hatte på, eller flere kasketter på, eller flere kapper på. Og det gør jeg. Og jeg er en person professionel, når jeg vandrer ud i skoven med mine skovbørn. Og der bruger jeg virkelig mine kompetencer, ikke? Og får virkelig brugt dem, ikke? Og om det så er de store børn, hvor jeg, hvor det er sådan forberedelse til skolen, de snart skal begynde i skolen, eller om det er de mindste børn, der skal lære, hvordan man skal være gode kammerater og være søde ved hinanden, og det kan altså ikke nytte noget at slå hinanden oven, med i hovedet over med en skovl, fordi man ikke får sin vilje. At man er nødt til at sige det, altså man er nødt til at kommunikere det, og så synger jeg jo, og rapper, og laver stomp, og maler på træer, og så alt det, som jeg holder af, det får jeg jo lov til at dyrke. Og når jeg så går hjem, så tager jeg mig et godt bad, fordi jeg har jo været tæt ved myg og flåter. Jeg skal jo beskytte mig mod myg og flåter, så af med det. Og så tager jeg noget dejligt afslappet hjemmetøj på, og så er jeg hjemme med det. Eller i går havde jeg det simpelthen så godt, der følte jeg mig som lækre med det. Så der var jeg lækre med det, og det griner min familie af. De synes jo, at jeg er ret farverig og morsom. Så det var så... Det har du jo altid været. Og får du hørt noget musik også? Altså musikken er jo også en stor del af dit liv, især 80'er-musikken. Og det kan jeg jo tilslutte mig. Vi er jo samme generation. Den der livsglæde, der er i den 80'er-musik, den der fest, der var, den resonerer jo noget i dig, ikke? I den grad. Jo, det gør jeg, og jeg har faktisk en playlist, der hedder 80'er, soul, funk, classics, og den sætter jeg på blandt andet, når jeg skal træne, når jeg skal lave min, jeg har sådan en Orbi-track inde i stuen. Det er sådan det er sådan et motionsredskab, ikke? Hvor du både bruger arme og ben, ikke? Og der giver jeg den fuld gas med musikken, fordi så kan jeg virkelig, og det gør jeg jo selvfølgelig, fordi det føles godt, og det føles skønt, men jeg gør det jo altså af nød, fordi at det er meget vigtigt, at min krop er stærk til at kunne klare alt det, den skal kunne klare. Fordi sådan er det jo, når man lever med en kronisk sygdom, så har det jo nogle omkostninger. Ikke? Og jeg har nogle skånehensyn, ikke? Og jeg skal sørge for at være, jeg skal helst have skiftende arbejdsstillinger, og jeg skal holde min ryg og min mave stærk. Og det er ekstra vigtigt, når man har været mange operationer igennem, som jeg har været, at maven og ryggen er stærk, fordi at, ellers så kan du simpelthen ikke fysisk klare det, du skal.
Og så er det jo enormt vigtigt at tage de her hvil og pauser. Og faktisk, når jeg er ude i skoven, så, siger jeg også, nu skal vi lige have, eller så når vi har leget med børnene, og de har lavet nogle forskellige aktiviteter, og vi har lavet forskellige aktiviteter, så er der også tid til at sidde og spise sammen, og så læser jeg jo en fortælling, og så sidder vi faktisk der og, og slapper lidt af og funderer lidt, ikke? Og det er rigtig, rigtig vigtigt, og der gør jeg så det, når jeg har læst for børnene, så sidder jeg lige og spiser min madpakke, og prøver lige at få lidt, lige få ro på tankerne og sådan, ikke? Og jeg er helt fuldstændig til stede og nuværende. Min telefon er dybt begravet nede i lommen, og selvom den skulle sige en lyd, jamen den ligger godt der. Jeg ved du hvad, hvis det er meget vigtigt, så skal jeg nok få nogle flere bip eller nogle flere lyde. Og nu handler det bare om at være til stede og i nuet, og nyde at være sammen med de her børn her, og give dem, og gøre hvad jeg kan for at give dem en god dag og en god oplevelse. Så de kan blive nogle gode voksne, nogle gode mænd, der kan komme nogle gode mennesker ud af dem. Jamen Mette, det er du den rette til at vise vejen for. Helt klart da. Lige så vel som du er en stor inspiration for de lyttere på podcasten, men også generelt, altså i din omverden. Jeg har jo set dig også for fuld blæs, kan man sige, synge derude i forskellige forklædninger til din seneste runde fødselsdag. Det var helt vildt. Altså det var livsglæde, når det er bedst. Og jeg synes, ja. Stor bid af livet. Jamen det er godt, fordi du er jo samtidig er du jo også meget opmærksom på alt det mørke i dig, og det er som om, at den bevidsthed om de to dele i dig, den gør dig stærk. Og det synes jeg var rigtig spændende at komme rundt om den her gang. Jeg vil sige dig stor tak med det, og jeg glæder mig allerede til næste gang. Har du en afrundende bemærkning? Ja, selvfølgelig. Med hensyn til det der med, hvis man møder et menneske, som har det svært, og man sidder der og tænker, hvad skal jeg dog sige? Skal jeg sige noget? Og man sidder der og træder sig selv lidt over tæerne, fordi man er bange for at sige for meget eller sige for lidt. Hvad skal man dog sige? Så har jeg et godt råd, og det er, at man går som regel ikke af vejen for, hvis man siger, det må være rigtig svært at være dig lige nu. Det må være svært, sådan som du har det lige nu. Et smukt og meningsfuldt råd. Tak med det. Vi ses næste gang. Glæder mig allerede. Tak for nu.